folkens. Her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Inden vi sådan begynder at kigge på, hvad vi skal lave i dag, så vil jeg bare gerne sige tak for jeres support. Det er super værdsat. Nå, lad os kigge. Vi snakkede lidt om sidst, at at vi skulle have gang i at få på at købe så meget af Sverige som muligt. Altså ikke andet, men alle de steder der nu. Åh, der var en gang. Jeg var vel ikke engang Finland. Finland er vel herop. Nå, lige meget. Skal jeg købe noget mere af Sverige? Og jeg må aldrig om, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, vi har købt... Nej, vi har ikke købt den endnu, så der, fordi så havde vi jo kørt der. Ørebro. Der er også noget. Der har vi heller ikke været. Linköping. Den har vi købt. Jeg tror faktisk umiddelbart... Vi har været der, men vi har ikke fået købt den. Ja, hvorfor har vi været der under købet? Det var bare dumt. Så teoretisk set kunne jeg godt tillade mig at købe den. Uden at køre der til. Der er ikke noget, man kan det nu. Jönköping. Der har vi heller ikke fået købt den. Der har vi så ikke været. Det har vi også været, uden at købe den. Hvad fanden er I for noget? Nå. Og der har vi faktisk også sendt i Karlskrona. Karlskrona. Så stort set alle steder i Sverige kan vi køre til. Lad os prøve at se her en gang, hvad vi har i nærområde. Vi har faktisk noget til Uppsala. Lad os lige se. Uppsala har vi stadig ikke købt. Det var godt. Så vi kunne godt tage Uppsala. Og i World of Truck, der har man slet ikke noget. Okay, så det gør vi. Tag jernrør, det er sikkert der, hvor vi er i forvejen. Resen. Wooden beams. Skal jeg lige trykke der. Og tag den der. Og sæt GPS. Der kom ikke noget op, så mit bedste bud er faktisk det her, hvor vi er. Så jeg kan finde ud af at bakke ud, uden at bakke ind i noget. Kan jeg ikke. Så ikke dreje skarpt nok, kan jeg. Oh, det kan jeg godt. De pludselig op for mig, at jeg begyndte at knække på midten. Åh, forkert vej. Ah, crap. Man stikker hovedet ud af vinduet. Så noget af tiden er det rigtigt nok. Ender ikke godt. Jeg ser ret lidt op her. Stop. Prøv igen. Sådan. Prøv at styr på den. Okay. Åh nej. Og så begynder jeg bare at gå ud her for at gå tilbage og hente den, vi skal have. Og så skulle bakke den ind. For at få fragten. Var det ikke den der? Jo. Okay. Tag et job. Nu skal vi tage den hen. Er vores loading point udenfor? Nej, den er derovre. Jeg blev lige helt forvirret.
Se om jeg overhovedet kan finde ud af at bakke. Hvis jeg overhovedet kan finde ud af at bakke bedre, hvis jeg er ude i det her view. Det tror jeg ikke jeg kan. Ah. Det er noget zigzag. Jeg ved det. Jeg tror faktisk muligvis. At det skal jeg ikke. Skal ikke sige med sikkerhed. Jeg har godt nok et rat og pedal. Jeg blev lige slået til mikrofonen, undskyld. Godt nok sådan et T-Bow set. Jeg tror ikke, hvad det koster, 300 kroner eller sådan noget. Det er ikke lige verdens bedste. Jeg kan godt tænke mig retter på dagen. Sådan et, ved ikke, sådan et, hvad hedder sådan et, de Logitech G29, tror jeg. Afløseren for 27. Så vil jeg også gerne have den med gearstang. Det var svært at sige gearstang til sådan noget. Det er mere fordi det der chip ass ret jeg har, det er altså du kan dreje det at 80 eller 90 grader til begge sider. Så man kan sige, hvis ikke man skal dreje sådan super skarpt, så er det sådan relativt fint. Problemet bliver sådan en lille smule, at fordi det så ikke kan dreje ligesom et rigtigt ret. Nu holder jeg lige stille et øjeblik, tuskerne. Nu kan I se rettet. Jeg kan dreje det to, var det 2,5 omgang, eller var det 1,5 omgang? Så forestil jer, hvis du sad i en bil og skulle køre den, og du kun kan dreje rettet 90 grader. Det er en fjerdedel af cirklen. Det er jo ikke ret meget. Og det vil sige, for ligesom at kompensere for det, når du så skal dreje skarpt, så gør spillet det, at når du så har drejet, lad mig sige, 45 grader ud af de 90 grader, så begynder spillet at sige, fordi nu er du ved at løbe tør for mulighed for at dreje. Ja, nu er du ved at løbe tør for muligheden for at dreje. Kommer der rent faktisk et tog her? Åh, vi gjorde det. Hey! Det tror jeg ikke, vi har set før. Og selvfølgelig sætter han farten ned. Det er klart. Og det havde faktisk et lidt længde. Nå. Så det spillet gør, det er, når man så når ned på de der 45 grader, ved de 90 grader, så begynder den at øge hastigheden for måden at rette. Så hvis man nu kan se, at min controller drejer stille og roligt. Men hvis jeg drejer den helt over, så trækker den hurtigere over til den side, hvor jeg drejer til. Hvor måske jeg heller ikke se, som om jeg er en fuld chauffør. Og det er lidt svært, når man sådan, hvis lastbilen lige slinger lidt, og man lige skal rette den op, fordi så tænker man, så tager jeg bare fat i rettet. Og der er ikke sådan et, der er ikke et punkt på rettet, der, hvor du kan mærke, at nu vil spillet dreje hurtigere på rettet, end hvad du gør, sådan rent fysisk i virkeligheden. Der er ikke sådan et punkt, du kan mærke. Og det der punkt der, det er sådan et, du ved, altså vi snakker om 0,01 grad, eller sådan en forskel fra, den gør det, til den ikke gør det. Eller omvendt. Fra den ikke gør det, til den gør det. Og så er det sådan lidt, what? Så nogle gange så ender man, jeg har et par gange med det der ret ind på siden,
fordi man så lige får slået lidt for hårdt i rettet. Eller at man skal dreje en lille bitte smule skarpt, og så rammer man sådan lige den der 0,01% grad over. Og så virker det jo som om med in-game, at man flår i rettet til den side, i stedet for at man skulle bare lige have lavet en lille opjustering. Så, anyways. Så ja. Så jeg kunne super gerne tænke mig et sådan et ret, som kan dreje. Jeg tror, det hedder... Er det 390 grader, tror jeg? Nej, det gør det ikke. Det hedder 900 eller andet, tror jeg. Ja, det må hedde 900 eller andet. Næsten tre gange rundt til begge sider. Eller hvis du drejer til den ene side, helt til den ene side, og drejer den hele vejen til den anden side, så det er lidt over tre omgang. Ja, det kan det gøre. Det må være lidt under tre omgang. Fordi der vil den ikke gøre det. Fordi der vil du kunne dreje det samme antal gange rundt, som du kan på rettet ind i spillet. Og nåede jeg lige at trykke på bremsen der. Det var lige lidt for stærkt. Koldt vand i blodet. Det er en morgentur. Er det så lang tid at sejle derovre fra? Det gør det. Jeg skulle sige, når det bliver snart mørkt, så er det sådan, at jeg kigger ned på uret, så er klokken lidt over... Eller lidt i 6, så er det sådan lidt... Nej, det gør den så ikke. Nå. I sidste episode, der snakker vi også lidt omkring det her med, at jeg har haft lidt problemer med min mini-mixer. Min lyd i hvert fald. Jeg formoder, det er min mini-mixer. Og sad lige og prøvede at lytte til lydkvaliteten, efter jeg har optaget sidste episode. For lige at høre om nogle af de der tweak-indstillinger, jeg har lavet. Var blevet godt nok. Og jeg synes, den virker en lille smule mufflet. Så synes jeg, der var sådan, hver gang, når jeg stopper med at snakke, så slår noise-gaten. Det er noise-gaten, tror jeg, den hedder, som er i OBS. Den slår til. Men den gør det med sådan et mærkeligt klik. Jeg kan ikke finde ud af, om det er et reelt klik, eller om det er min ørebøffer. Fordi det er jo trods alt sådan nogle magneter, der sådan får sådan en stor plade til at vibrere. Og hvis lyden så stopper meget brat, så kunne jeg godt forestille mig, at de der sådan plader, der så kører frem og tilbage, godt kunne slutte med et klik. Så jeg ved ikke helt, om det er mig, eller om I også kan høre det. Jeg tænker, hvis I kan høre det, altså sådan, hvis jeg nu stopper med at snakke meget hurtigt, og så snakker igen. Og snakker igen. Var der sådan nogle klik små? Det er ikke fordi det er højt eller sådan vildt irriterende eller sådan noget. Det er bare, jeg kan høre det. Og det er mærkeligt. For jeg synes ikke, det har været der før. Og jeg har ikke ændret på mine indstillinger i 100 år, skulle jeg sige. Altså jo, lige herinde på det sidste har jeg jo så, fordi at jeg linje 1 var død eller ved at dø. Og så har jeg så prøvet at kompensere lidt. Og jeg har fået en ny mikrofon, og i forbindelse med det har jeg selvfølgelig også ændret en masse ting, fordi at den her rode mikrofon, den, hvad skal man sige, den fanger mere dybde af ens stemme og lyd, så ens lyd kommer til at virke svagere end den tidligere mikrofon, jeg havde. Men det er mere bare, fordi den har et bredere dynamisk område i et bestemt område, og den anden havde et bestemt dynamisk område inden for et andet område. Godt hører jeg ikke helt ved, hvad jeg snakker om, ikke? Ja, det er ikke godt. Anyways. Så nu har jeg prøvet at tweake lidt. Undskyld. Prøvet lidt at tweake igen. På nogle af indstillingerne. Jeg har ændret lidt støjfiltret. Undskyld, jeg skal lige have noget at drikke. Fik jeg vist lige en tuss i halsen. Om nu kører. Hvor der står ikke nogen steder, at du skal vige. Kom så. Jeg kan ikke se nogen hejtænder. Jeg kan heller ikke se nogen trekant.
Det er ikke meningen, du skal holde stille på tilkørselsrampen. Nå. Man kan godt se, dem, der har lavet spillet, er for tjekket. Ikke at jeg ved, om man skal holde... Om man har hejtænder, hvad hedder det, vigepligt på tilkørselsrampen til motorvejen i tjekket. Det ved jeg ikke. Nå. Anyways, jeg tabte lige tråden i forhold til det med lyden. Jeg fik en tus i halsen. Nej, jeg har ændret lidt på noise-gaten. Fordi den har egentlig rigtig rodet med. Og jeg har sådan lidt følt nogle gange, at når jeg bare sidder og snakker, så synes jeg egentlig, en gang imellem, så kan min stemme godt være sådan lidt. Jeg sidder ikke og roer, når jeg sidder og spiller. Eller når jeg sidder og optager. Og måske er det sådan lidt underbevidst i forhold til, at konen jo sidder sådan lige skråt bag mig, og jeg tænker, jeg har ikke spillet specielt meget lyst til at råbe hendes ører ud. Men også fordi, at det er meget anstrengende for stemmen at sidde og råbe. Så jeg synes egentlig, har oplevet her også igen på det sidste, og det ved jeg ikke, om er mikrofonen, eller om det igen, fordi den der port, eller kanal 1 på min mixer, er ved at dø. Men jeg synes, jeg er blevet skåret af. Sådan, hvis jeg ikke har snakket højt nok, så nogle gange, så virker det som om, jeg ikke siger noget i lang tid, og så er det sådan lidt, jeg er ret sikker på, at jeg sagde noget der, da jeg optog, når jeg sådan har siddet og redigeret. Jeg holder med, hvor jeg gør en. Så slog det mig lige egentlig, at jeg egentlig ikke havde rørt ved den der noise gate. Eller hvad det nu lige hedder. Sådan siden jeg legede med det, da jeg havde den gamle mikrofon. Og så tænkte jeg, kan jeg vide, om jeg egentlig burde sænke den. Så nu har jeg prøvet at sænke den. Så må vi se, hvad der sker. Jeg tror nok, jeg ændrede den 10 dB. Fra minus 30 til minus 40. Og så kan det godt være, at det lyder som om, jamen, så skruede du op, fordi du gik fra 30 til 40. Jamen, det er minus, så det går nedad, så det bliver lavere. Så det er jo, hvor høj lyden skal være, før den går igennem. Og nu skulle der kunne komme alt igennem, der er højere end minus 14. Eller undskyld, minus 40. Om det er nok, det ved jeg ikke. Men jeg tænker, jeg lige prøver at lege lidt med den og tweak lidt den der, for at finde ud af den helt rigtige stilling. Det er jo sådan lidt, man er nødt til at gøre, når man ikke reelt set ved, hvad man laver. Man kunne sikkert ud fra informationerne på mikrofonen og sådan nogle ting, hvis man var professionel lydmand, kunne man sikkert godt indstille noget, der var bedre, end hvad jeg har gjort indtil videre. Men jeg tænker, på et eller andet tidspunkt kommer jeg vel tæt nok på, at det så kunne være det samme, som en professionel lydmand kunne dag 1. Så det kan godt være, at det er dag 1015 for mit vedkommende. Jeg prøver at indstille ting og sager. Så ja, jeg håber lidt, det virker. Så det er sådan, så der ikke, så det ikke er, jeg synes, det er irriterende. Og jeg tænker også som seer, som forsøger at sidde og følge med, at jeg så siger noget, som forsvinder. Og i værste tilfælde forsvinder der jo noget, der var essentielt, altså som i et ægge, for eksempel. Og så går det lige fra at være til at, jeg drikker mange øl til jeg ikke drikker, eller jeg ikke drikker mange øl til jeg drikker mange øl, agtigt. Og det er der jo stor forskel på. Jeg ved ikke, om det giver mening. Det går, at jeg bare prøver øl. Ja, kan jeg vinde hende? Og hvad? Traileren tog damage? Ja, hvad?
lastbilen. Måske. Så ja. Jeg er lidt spændt på igen. Jeg er lidt spændt på at se. Hvordan det kommer til at lyde med de indstillinger jeg har lavet, når jeg er færdig. Jeg tænker, det er ikke så slemt, så jeg ikke kan optage en hel episode. Og selvfølgelig kunne jeg godt bare optage en hel masse små lydstykker og så vente med at optage, til jeg har ramt den helt rigtige. Men nogle gange er det også bare meget ret lige sådan, du ved, at have et reelt scenarie. Fordi når jeg sådan sidder og laver prøvelydklip og sådan noget, så snakker jeg måske lidt højere, end hvad jeg gør normalt. Fordi jeg sidder og er bevidst om, at jeg laver en lydprøve. Så får jeg ikke sådan, hvad skal man sige, et realistisk scenarie. Nej, vent lige lidt. Vi husker at trække håndbremsen. Sådan, nu vil jeg gerne købe den. Så triller jeg bare ud midt på vejen. Så ja. Det er lidt spændt med det der lyd der. Jeg synes ellers lige, jeg synes, jeg lavede en masse lydprøver sådan lige omkring, da jeg fik røde mikrofonen. Eller røde mikrofonen. Vi kan jo godt sige ø. Og der synes jeg egentlig, jeg fik det til at spille ret godt. Og så synes jeg ikke, der har været noget stykke tid. Så lige pludselig begyndte det. Så, nå. Vi giver lige den der Sub-Zero mixer der. Den får lige, noget tid endnu. Jeg er ikke helt givet op på den. Men og nogle gange så er det også bare meget en dårlig undskyldning til at købe noget nyt, ikke? Så nej, det er i hvert fald en gang imellem. Nå. Jeg tænker, det var videoen. Jeg tænker godt lidt kort den her gang. Nu når det er muligt, så kan vi så godt gøre det. Vi kan ikke nå at køre en ny tur alligevel. Men det kan vi næste gang. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og hvis I kunne, så vis jer support med en tommelfinger opad. Hvis I har spørgsmål eller et emne, som vi synes, jeg skal snakke om, så skriv det endelig ned i kommentarfeltet. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere. Og det sidste, jeg vil, det er bare at ønske jer en rigtig god dag. Have fun gaming. Hej.